Okay, jeg lavede en fit battle inde på en gruppe på Facebook, som hedder Fashion Market. Ret fed gruppe. Og der er 5 vinder. Og ja, lad os bare komme i gang. Vinder nummer 5. Magnus.r.k. Han har en Stole Island jakke på. Han har chinos bukser. Og så har han Nike Experience på. Outfitet, det er ret godt sat sammen. Men selve baggrunden, altså motivet i det, hvis man kan sige det sådan, det er ikke sindssygt fedt. Men outfitet, det klæder hinanden med farverne og sådan noget. Og det ser ret godt ud. Derfor kommer han ind på nummer 5. Plads nummer 5. Nummer 4, der har vi Mysteriemanden. Han putter ikke sin Instagram desværre. Så jeg kan ikke give ham en shout-out, men i hvert fald, han har et sygt godt outfit. Billedet er taget sådan underground. Så derfor synes jeg, det klæder godt med stilen med det palasjakken, stussy bukser og fans old school. Og det farverne klæder hinanden, og ja, det er super fedt, det billede. På en plads nummer 3, så har vi Marius underscore Kram. Og hans outfit, ikke? Det er sindssygt. Han har en babejakke på, han har en bogo indenunder, så har han Yeezy Turtledoves, og så har han nogle fede bukser på, jeg ikke kan mærke på i hvert fald. Men i hvert fald, fittet passer så ret godt med sådan Yeezy, sådan at de er sådan lidt sådan camo, hvis man kan sige sådan. Okay, det er det jo slet ikke vel med sådan forskellige farver, og så med jakken, der camo. Okay, jeg giver sikkert ikke nogen mening, men jeg synes fittet, det passer godt, og det er det, der er vigtigt. På en plads nummer 2 har vi Philip underscore Christensen, 132. Yes, det var fjerde gang, jeg prøvede at sige hans navn. Men han har Gucci Snacks sko på. En sindssko. Han har en Gosha hoodie flag. Jeg er ret sikker på, den hedder. Så har han cheap Monday jeans. Og fittet, det passer super godt sammen, synes jeg. Og også hans hår, det stylede ret godt. Det fedt er med resten af outfittet. Noget jeg savner med outfittet, det er måske for eksempel, den er ret syg, hvis han har et par ringe på. Eller hvis billedet var taget et andet side end hans værelse. Det trækker lidt ned på karaktererne, synes jeg selv. På en klart første plads, så har vi Gulli Guy Tino. Han er lige strættet op, og hans outfit, det er ret sindssygt. Han har en babe flame tee på. Så har han nogle Yeezy flowerbombs. Yeezy Birds custom til flowerbomb. Plus nogle bukser, jeg kan huske navnet på, selvfølgelig. Yay! Men selvfølgelig, billedet det er bare rigtig godt. Farverne bagved med de stole eller bænke, eller fuck det er, med de orange og røde, det passer rigtig godt til outfittet. Ja, det er sindssygt outfit. Det var alt for den her video, og jeg håber, I kunne lide den. Og på næste torsdag kommer der også en fit battle. 2 dos. Den kommer også. Så hvis I vil være med i den, så skriv til mig på Facebook. Ellers skriv til mig på Facebook. Ja. Jeg har kæmpet så meget af den her video. Jeg håber ikke, den er blevet alt for dårlig. Men ja, I må have det en god dag. Ja, vi ses.